Hej igen, B93. Jeg tror faktisk godt lige, jeg kan nå at fortælle lidt om udfordrende indsats, som også er en central værdi i vores kommende arbejde med førsteholdet. Og baggrunden for, at den er blevet valgt som noget helt centralt, det er fordi, vi er trætte af at høre, at fodboldklubber skal opnå de og de resultater. Og det er ikke fordi, vi er modstandere af gode resultater, vil jeg gerne med det samme sige. Vi synes, det er herligt, og vi ønsker for B93, vi kommer til at ligge i den øverste del af første division. Der synes vi hører hjemme som en rigtig stor københavnerklub, og som den udklækningsrede, vi føler, vi er for nogle af de store Superliga-klubber, udenlandske klubber osv. Så det er ikke fordi, vi har noget mod resultater som sådan, men vi synes, det virker ret dumt faktisk, for at sige det lige ud. Og bare gå og snakke om, at nu skal vi score så mange mål, og nu skal vi vinde så mange kampe, og ja, selvfølgelig vil vi gerne det. Men problemet med resultater, det er jo, at resultater er et produkt af en masse andre ting. Og jeg ved godt, det er med til at komplicere tingene en lille smule, men det er faktisk over på den anden side af lighedstegnet, hvis man forestiller sig, at resultater bliver sat op i en matematisk ligning. Så har vi resultater på den ene side. Hvad er det så, vi har på den anden side, som giver resultaterne? Og der kan vi jo se, at det er noget med talent, for eksempel. Det er noget med boldforståelse. Det er noget med den tid, vi har spillet sammen på vores hold. Hvor godt kender man hinanden. Det er noget med held. Hvad er det, man siger? Bolden er rund, og så videre. Ja, den går stolpe ud, stolpe ind. Men der er jo et stort element af held i fodbold en gang imellem. Der er fysisk dagsform. Der er skadessituation. Men det vi mener er den største forskel, og som vi mener rammer bredest på højre side af ligningen, altså på den, ikke på resultatsiden, men på det, der er med til at give resultaterne, det mener vi, det er indsatsen. Hvor hårdt træner vi? Hvor god fysisk form er vi i? Hvordan spiser vi? Og der skal I ikke kigge på mig, men på vores unge fodboldspillere. Hvordan ser diæten ud? Hvor dygtige er vores fysioterapeuter til at få deres skadeshistorik så kort som muligt? Hvor godt spiller vi hinanden? Hvor godt tænker vi hinandens og ønsker hinandens succes? Hvor stor forståelse har vi for, at en fodboldspiller først for alvor bliver attraktiv, når han formår at få det bedste frem i sine holdkammerater. Og alt det her, som er sådan indsatsorienteret, det er det, som vi mener, er noget af det, vi kan gøre noget ved. Det er noget af det, vi kan fokusere på. Og det er noget af det, der producerer resultater, hvis vi er heldige. Så derfor vil vi hellere fokusere på indsatsen, end vi vil fokusere på resultaterne i B93. Og der mener vi så til gengæld, at vi skal udfordre hinanden og os selv hele tiden. Og det bliver ikke nemt at være på førsteholdet, vil jeg gerne sige, i B93. Der vil komme til at blive sat utrolig store krav til den indsats, man yder. Og jeg synes, vi allerede nu kan se, at den fokus, som også Morten Ruttkjær han har på det her, og som spillerne i øvrigt har, allerede er ved at give resultater. Så det tror vi er klogt, det her. Og vi tror, det bliver en evergreen, en klassiker i de centrale værdier i B93. Endnu en gang god påske herfra.